Det er haps. Ej, der må koste. Det er haps. Nej, ikke haps. Jo, haps. Der. Haps. Haps. Der. Fantastisk. Øj. Det kan jeg ikke. Ja, så må I to få rødt kort. Nej. Du filmer over, ikke? Prøv at spille mere. Godt spillet. Ja, man. Du skal spille rundt, så du får det. Haps. Der. Ja, couch. Det gør jeg ikke. Det kan lyde ikke, han er mere, han kan ikke noget. Ja, hvor stor chance for, han kan det der lyder, mand? Ej, ved du hvad nu? Hvis du skal ind på midten nu, så kan det godt være, at jeg smadrer dig fuldstændig. Ja! Går det ikke så godt? Så godt! Og det er jo kæft! Du var ikke foran, ikke også? Jeg spiller nu. Ja! Der er kontraen! Nu kommer den. Jeg kan mærke det. Ja, hvor ulækker. Og så brænder den. Hvad laver der med straffen, mand? Det er sygt. Han er mere. I må... Fucking videre, mand. Ja, kamp det. Nu begynder jeg snart at lave synes. Hvad laver han? Hvis du står op nu, så... Det kan han ikke ud af, mand. Kamp! Det er bare altid sjovt. Så. Nu er det fandme stærkt. Så hurtigt! Hvad var så det til? Hold kæft. Skrid. Det er ikke fordi, jeg var stærk på fodbold. Nej, det var der med mig dårligt. Det er simpelthen ikke godt, Simon. Det er sjovt, mand. Okay. Simon? Simon, kan du ikke finde grønlænderne her? Ja. Ja, hun var der ikke. Nej, hun er ikke offside. Han er offside. Hende måtte jeg hjem. Og jeg fattede bare. Johanna, det ser jo stilet med. Hov, Donke. Det er kunst. Står man også til skat. Jeg skal ikke sparke ind i hovedet. Nej. Og jeg siger dig, hun bare så meget der rødt. Det irriterer mig, jeg er bagud. Ej, Simon, fedt. Super godt ude, mand. Du får kulturschok, når de ser det der. Hvad film det? Lad være, Emilie. Og det er en gang godt, Emilie, så håber jeg, at jeg kan fortælle dig. Og han gør det. Simon taber. Nu ud og ret, det her er det vigtigt at regne med. Hups! Så er det der. Du brænder. Hvad lærer? Hvorfor dribler du? Hvorfor dribler du? Prøv at se, nu taber du den alligevel. Prøv at se der. Bare venner. Se der. Du er boldmongol, mand. Se. Du er simpelthen boldmongol. Hold nu kæft, dine luder, mand. Og skal I ved på, at det er sikkert en pige, du spiller mod. Så griner jeg højlydt. Der, haps. Du er bagud, Simon. Hold nu kæft. Der! Nej! Jeg tæver til at flokke mere, mand. Det kan jeg ikke det der. Så må jeg Hvordan ved han det? Det er det, jeg siger. Du er boldmongol, mand. Okay, nu er det nok. Så skal du også bare nu. Her er dine luder, mand. Sådan der. Ja. Bliver det godt nok ej, du. Ja, jeg skulle lige gøre det på rødt kort. Simpelthen Det er grunden til, at vi får smadret ting herhjemme, mand. Det er noget, Simon har. Ja, men Ben har fået det fra sin far. De sad og så landskamp. Var det landskamp? Jo, hold nu kæft! Det er tosset redde. Så fylder han på slæskesvær i fjernsynet. Hold nu.
Og så må du ned igen, din Du må have en eller anden forsikring. Det kan jeg også sige, de går fuldstændig. Ja, ej, jeg vil sige det sådan. Jeg har det altså også sådan, hvis jeg ser fodbold. Det er også, når man... Han spiller mere PlayStation. Spiller mere, så laver straffe. Men altså, jeg sidder og spiller et spil på nettet. Der hedder Cubes. På Facebook. Og det kan jeg også se, at jeg bliver med mig også tosset, når jeg spiller. Det er sådan et jordspil, jeg kan ikke spille mere. Gå ud med de her